Det her er TVM Lolland Falster. Rigtig hjertelig velkommen. Vi starter i dag med at vise en længere reportage fra jobmessen i Nykøbinghallen i sidste uge. Vi taler med flere af udstillerne og nogle af gæsterne. Og det fede var, at ved at komme fra København og så komme ind i Odense, det bestemmer man jo ikke selv. Og så skal vi have en gæst i studiet. Det er TVM-gæsten Christina Bæk fra Revyskolen i Nykøbing. Vi slutter af med at vise tredje del af Tingsted Systofte Amatørteater. Vi skal se forestillingen Fru Jensen går igen. Rigtig god fornøjelse. Vi er knap 60 virksomheder her i dag, og det er jo anden gang, at vi afholder den her jobmesse. Og jeg er som formand for Erhvervs- og Beskæftigelsesudvalget utrolig glad for, at vi kan gøre det en gang til, og at der også er så stor opbakning for jer til at deltage. Så står jeg med René Christensen, formand for Erhvervs- og Beskæftigelsesudvalget her i Guldborgsund Kommune. Og du har jo lige her, inden alle blev sluppet ind, lige holdt sådan en overordnet tale. Og kan du lige fortælle lidt om baggrunden for at holde den her jobmesse? Jamen det gør vi jo, fordi vi har lagt en helt ny stil i det nye udvalg. At vi vil have et meget tættere samarbejde med erhvervslivet. Og man må bare sige, at erhvervslivet bakker jo rigtig flot op om det her tiltag. Vi er omkring 60 virksomheder i dag, og der er helt fyldt op. Der er faktisk ikke plads til flere. Og det er jo fordi, at vi er sådan lidt væk fra det der med, at kommunen er bare sådan en offentlig butik, hvor man bare kommer ind, og det hele kører bare sådan i en fast skabelon. Der er vi jo meget hellere sådan, at vi er dialogbaseret. Hvad er det, virksomheden har brug for? Hvad er den enkelte ledige gerne vil? Og hvordan får vi parret de der ting? Og det er jo her, hvor man kan gøre det på en god måde i dag. Der er det jo både de unge og de ledige, der kommer her og får en mulighed for at tale med virksomhederne. Og sidste år var det en kæmpe succes, og man må bare sige, at erhvervslivet er god til at tale med hinanden. For det sidste år var vi ikke lige så mange virksomheder, og i år har vi faktisk haft kø. Hvad så her i fremtiden, nu hvor vi har krise og alle de her ting, der gør, at der bliver fyret flere og flere? Kan vi forvente i løbet af nogle år, at der faktisk bliver stor arbejdsløshed igen, tror du? Nej, jeg tror ikke, vi kommer i en situation, hvor vi får stor arbejdsløshed. Jeg tror, vi kommer i en situation, hvor arbejdsløsheden den stiger. Og man må sige, at vi har jo haft en utrolig lav arbejdsløshed. Og det har også givet nogle problemer. Det er også derfor, vi har inflation og alt muligt andet. Så det er sådan set et sundhedstegn. Men vi skal ikke meget, meget højt op, for så bliver der også noget økonomi i det. Men det, der er vigtigt, det er, at man også bruger en tid, hvor måske ledigheden stiger, at vi også bruger det til at dygtiggøre hinanden. Danmark er jo et fantastisk land. Vi er en af verdens rigeste lande. Men den eneste ressource, vi har, det er faktisk vores befolkning. Så det, der også er vigtigt, og det brugte jeg også lidt min tale på, det er jo, at en kommune og særligt et jobcenter har jo en stor maskine, også i forhold til efteruddannelse og uddannelse og opkvalificering. Og der er det jo meget vigtigt, at vi har en tæt dialog med virksomhederne, som også er her. Jamen, hvad er det, de har brug for? Og hvad er det så, vi kan give de ledige, når de så er ledige, således at de er stærkere, når de kommer ud på den anden side? Så ledighed, hvis man bruger den godt og konstruktivt, så kan det faktisk være en positiv ting. Du skal have mange tak. Jeg står her med Nikolaj fra Business Lolland Falster. I er også med på den her jobmesse. Hvad er formålet med det? Formålet det er et, selvfølgelig at vise vores organisation, og det her med, at man kan gå en anden vej eller en supplerende vej, hvor man kan starte sin egen virksomhed, og måske gå selvstændig, eller også have det som en hobby ved siden af, og vise, hvordan man gør det, fordi det kan for mange godt være et meget overskueligt og CVR-nummer, moms og skat, og hvad skal man overveje med det, og det vil vi selvfølgelig gerne prøve at forklare og vise, at der faktisk er en vej til det, hvis man har lyst til det. Og så er det også for at vise flaget og sige hej til alle borgerne, som der også er i området, og de andre virksomheder, som vi også arbejder rigtig meget sammen med, selvfølgelig. Så det er mere at vejlede de unge, også i retning af, hvis de vil starte virksomhed selv, end at det er, at I søger medarbejdere til jeres virksomhed eller til jeres organisation, Business Lolland Falster? Ja, det er det som udgangspunkt, selvfølgelig. Vi er altid åbne for nogle talenter, som der også kan bidrage med et eller andet hos os. Men det primære er at give noget i form af vejledning og sparring til, at de kan starte deres eget. Jeg står her med Lasse fra Teknologisk Institut. I har også en stand her på jobmessen i Nykøbing. Og hvad har I at kan vise frem her? Jamen, vi har en rigtig masse opfindelser, som er lavet af alle danskere i Danmark, og vi tilbyder gratis rådgivning.
også til gode opfinder her i Lolland Falster. Og vi har faktisk nogle opfindelser med, som også er lavet i Lolland Falster, så super spændende. Kan du fortælle noget om en af jeres opfindelser, I har med? Ja, det kan jeg. Vi har en opfindelse med fra en meget dygtig pige, der hedder Trine Andersen, som spillede håndbold i første division i Nykøbing Falster for år tilbage. Og hun var lidt irriteret over, at en håndbold, som med meget harpix, puttede hun typisk i en plastikpose. Så hun ville godt have lavet sin egen håndboldtaske. Så den idé kom hun til sammen med os. Og så udviklede vi prototypen. Og så fik vi solgt ideen til Select. Og nu får hun så en betaling, en royalty per solgt taske. Så det er en god opfindelse, som er blevet opfundet her på Lolland Falster af en pige, der hedder Trine Andersen. Jeg er simpelthen en af dem, der sidder i Team Uddannelse i Guldborgsund Kommune. Vi tager os af alle socioeleverne og sikrer sig, at den teori, de lærer på skolen, socioskolen, også bliver koblet med den praksis, der er ude på vores oplæringssteder. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at man har svært ved at rekruttere til altså netop faget som socioassistent og sociohjælper. Tænker du, det kan gøre nogle forskelle i jer på messen her? Det tænker jeg helt klart, og måske er det også en historie, der lidt er i medierne, at det er svært at rekruttere, for vi ser faktisk rigtig mange mennesker, som er interesseret i det her fag, og som tænker, at det her kan være en god fremtid. Så jeg er helt sikker på, at når vi også er her, så er der gode muligheder. Og nu er vi jo lige startet her på messen, så jeg ved ikke, har I noget at snakke med nogle af de unge, der har været her? Ja, de er meget interesserede i vores tippen 13'er, hvor vi kan vinde biografbilletter i forhold til, hvad er det i virkeligheden, den her uddannelse kræver, og er det en lønnet uddannelse, er det SU, hvordan er det i virkeligheden, man varetager det? Så ja, der er stor interesse. Hvad har I ellers gjort af tiltag for at skaffe flere studerende til jeres skole? Jamen, vi har faktisk nogle forskellige ting i støbeskeen, skulle jeg til at sige. Det er faktisk noget, der allerede er en aktuel ting. Det er blandt andet det her, vi kalder vejen til SOSU, som er for de tosprogede elever. Vi ser rigtig mange, som i virkeligheden har brug for lige at få noget toning ind mod, hvad kan man sige, det her fag. Fordi det kan være nemt nok at tale hverdagsdansk, men lidt sværere at tale fagdansk. Det får de mulighed for at gå på skole og gøre i en periode, inden de ryger ind på uddannelsen. Og på den måde så sikrer vi faktisk, at en stor målgruppe af tosproget også har mulighed for at ende inden for det her fag. Det lyder godt. Vi må håbe, der er rigtig mange, der er interesseret her i dag og får kontakt til jer. Det håber vi. Tak skal du have. Velbekomme. Så står jeg her med fire friske fyre, der er kommet til jobmessen. Og hvad laver I hernede i dag? Jamen, vi skal egentlig bare se på nogle forskellige jobs, man kan få. Så. Og I har jo fået lov til at komme her, inden selve messen åbner for de almindelige jobsøgende. Så jeg går ud fra, at I er studerende eller går på en eller anden skole. Hvor kommer I fra? Vi kommer fra realskolen. Jeg er i 10. klasse. Og har I nogen idéer om, hvad I vil lave, når I er færdige med skole? Ja, jeg kan godt tænke mig at være VVS'er. Ja. Har du så set, om der er nogen stande her, der tilbyder VVS-job? Ja, det gør jeg selv det år. Det skulle de meget gerne i hvert fald. Ja. Så du har måske allerede lavet en aftale med dem? Det har jeg ikke, nej. Men jeg har søgt ind på dem. Og hvad med dig? Hvad kunne du godt tænke dig at lave, når du er færdig med skolen? Det ved jeg. Jeg går kun i 8. Så jeg er bare for at kigge lidt. Du har lang tid endnu, men du kan jo suge lidt til dig og få nogle idéer her. Ja, det kan jeg. Og hvad med dig? Har du nogle planer om, hvad du gerne vil lave? Jeg vil gerne være noget for finansverdenen. Noget med noget finansøkonom eller sådan noget. Et eller andet. Ja, noget i den stil. Er der så nogle steder her, nogen, der tilbyder job i den retning? Nej, det tror jeg sgu ikke. Det tror jeg ikke. Det ved jeg faktisk ikke. Jeg har ikke kigget. Har du fundet noget, der kunne være interessant? Politiet kunne godt være en mulighed i sidste ende. Men ellers så tror jeg ikke. Jeg tænker også at gå økonomvejen, finansverdenen. Så må lige kigge lidt mere rundt. Det er godt. I må have det rigtig godt, så må I komme rundt og få kigget på alle standene. Tak skal I have. Jeg står her med Thomas Lund fra Primærtag, og I er også her på jobmessen i dag. Hvad er formålet med det? Jamen for det første vil vi rigtig gerne bakke op om det gode initiativ. Det synes vi er vigtigt som virksomhed i Guldborgsund Kommune. Dernæst så mangler vi folk. Altså vi søger tagdækkere, sådan set også tømrere, men primært tagdækkere. Og der er en masse gode, friske unge, som gamle mennesker, der kommer her i dag, der er jobinteresseret eller måske ligefrem jobsøgende. Og så vil vi gerne vise, hvad vores fag kan. Og man kan sige, at tagdækkerfaget er jo et fag, der er en måske lidt kortere vej til et fast arbejde.
Så I står simpelthen direkte med nogle job i hånden og siger, at du kan starte nærmest i morgen, hvis det skulle være? Det er fuldstændig korrekt. Vi har ledige pladser, vi har nogle store byggepladser, hvor vi render og lægger nogle flade tage. Og selvom man måske ikke har den store erfaring, så gør vi meget ud af at omfavne folk, og de sørger for at komme med på et chak, der kan lære dem faget sådan fra bunden af, så får man nogle, man skal have nogle obligatoriske varmebeviser, gniskurser for at kunne arbejde med åben ild. Og det sørger vi selvfølgelig også for, og så er man mere eller mindre i job lige med det samme. Det lyder godt. Har I så haft nogen, der har henvendt sig af de unge mennesker, der er her i dag? Ja, vi har haft nogle interesserede, men nu er det tidligt på messen, så interessen er jo mest ved lige at høre lidt om det, og så få en af vores gode bolcher, og så er vi sikre på, at der nok skal lande en interesseret eller to. Det lyder godt. Du skal have mange tak. Selv tak. Jeg står her med Morten fra Nordic Sugar, som jo altså har sukkerfabrik i Nykøbing og i Nakskov. Og du har også en stand her på messen i Nykøbing. Og mangler I mange folk i jeres fabrikker? Vi har altid brug for folk, uanset om man har en uddannelse eller ikke har en uddannelse. Vi søger blandt andet ufaglærte selvfølgelig, men også vi har også faglærte. Vi søger blandt andet smede og elektrikere på begge vores fabrikker i Nykøbing og Nakskov. Ja, nu nævner du selv det af smede og elektriker, for jeg må lige ved at sige, jamen hvilken forskellige fag er der repræsenteret på sukkerfabrikkerne? Der er jo mere end de to, tænker jeg. Jamen det har du fuldstændig ret i. Altså vi har jo smede, vi har elektriker, vi har automatikteknikere, vi har industrioperatører, vi både uddanner og har. Vi har serviceassistenter. Vi har også, hvis man gerne vil praktik som ingeniør, så er der også den mulighed. Vi favner rimelig bredt, hvad det angår. Jessica, du har lige talt med nogle af de her betjente bag ved dig om politiet. Kunne du godt tænke dig at blive politibetjent? Ja, det kunne jeg sagtens overveje. Ja, jeg vidste ikke, der var så mange muligheder inden for det i hvert fald. Og i øjeblikket, der går du på noget skole, tænker jeg. Hvor går du hen? Ja, jeg går lige herover på Nykøbing Realskole. Og hvad klasse går du i? 8. B. Så du har lidt tid endnu til at kan tænke dig om så? Ja, jeg skal også på efterskole og sådan, så det er fint. Ja. Fik du så lidt om vide om, hvad det kræver at komme ind som betjent? Man skal have noget uddannelse inden da, tænker jeg. Ja, det gjorde jeg. Jeg blev overrasket over, at der var så mange ting, man kunne vælge inden for det. Ja. Kan du nævne nogle af de ting, man kan lave inden for politiet? For eksempel der var 9 forskellige ting, som både skrivebordsarbejde og alt det der andre ting, der var. Hvad kunne du så bedst tænke dig at lave som betjent? Skulle det være, hvor du kom ud og køre og lave sådan nogle opgaver, som man ser lidt i tv? Ja, ellers så skulle jeg være efterforsker, tænker jeg. Det kunne være meget spændende at se sagerne i egen hånd og sådan. Jamen, I må have held og lykke med det så. Tak skal du have. Jeg står her med Susette, som er virksomhedskonsulent i Guldborgsund Kommune i Jobcentret helt præcis. Og hvad er baggrunden for, I er her på den her messe her, jobmesse? Det er, fordi det er Jobcentret, der ligesom arrangerer den her messe, kan man sige. Og vi har vores egen lille team, der hedder rekrutteringsteamet, hvor vi hjælper virksomheder med at få rekrutteret ordinær arbejdskraft ud fra vores tilmeldte i Jobcentret. Og jeg tænker her på det seneste, hvor I har haft travlt, fordi der er stor mangel på arbejdskraft rundt omkring. Der har været rigtig stor. Det går lidt bedre i år, kan man sige, men der har været rigtig stor efterspørgsel på arbejdskraft. Og vi har jo nogle mulige forskellige muligheder, vi kan tilbyde virksomhederne. Vi kan tilbyde at se på dem, som vi har tilmeldt i Jobcentret, hvor vi søger ud via deres CV. Vi kan tilbyde at slå op på jobnet.dk, som er den landsdækkende jobdatabase. Og så har vi vores Facebook-side, som vi meget gerne vil lave en reklame for. Den, der hedder Facebook Rekruttering Guldborgsund. Der lægger vi job op, og det er der mange virksomheder, der synes, der er rigtig godt. Og vi kan mærke, at der er en rigtig god effekt på dem, vi laver der, fordi det er jo netværket. Hvem ser lige de her opslag, og man fortæller det videre osv. Så det er det nyeste. De sociale medier skal vi jo som jobcenter også være med på. Så I gør meget for at få vejledt de ledige til at finde det rigtige job? Helt sikkert, det gør vi. Det gør vi i alle retninger, kan man sige. Og vi har vores egen lille pjæse her, som hedder Er du jobsøger? Vores Facebook-side, og vi har fået det nyeste på med en kode, som man bare lige kan gå ind, og QR-koden, som man på. Det lyder godt. Du skal have mange tak. Ja, selv tak.
Så er vi klar til at stille om til vores studie, hvor vi får besøg af TVM-gæsten. Ja, i dag har vi en TV-gæst, og det er Christina Bæk, der er administrator i Revyskolen, som nu er gået ind i deres andet år. Velkommen, Christina. Tak. Og du kommer lige fra Østerbroskolen, hvor du har haft dramahold. Det er rigtigt. Og hvad er det for et hold? Det er et SFO-projekt, som Guldborgsund Kommune støtter op om, som er sådan noget brolægning imellem 3. og 4. klasse, som nu skal begynde at gå i SFO sammen. Og så er det en god måde at lære hinanden at kende på at lave teater og være på gulvet sammen på en anden måde, end man er, når man går i skole. Det vil de da sikkert gerne. Ja, de synes, det er sjovt. Der er gang i den. Kan du holde styr på dem? Nej, jeg gør mit bedste. Du har også nogle andre dramahold. Det er rigtigt. Hvor er det henne? Over på Teatret Masken har jeg 3 dramahold om tirsdagen, som ligesom er blevet den faste dramaskole dag i Maskenregi. Og hvor gamle er de i de 3 hold? På hold 1 er de mellem 8 og 10 år gamle, og på hold 2 er de 11 og 12 år. De kunne fylde et helt hold selv. Og på hold 3 er de fra 13, og min ældste er 50. Hold da op. Ja, det er skidt. Og det er også fyldt op? Ja, det er det. Jamen, det er jo fantastisk. Ja, det er så dejligt. Ja. Der er virkelig, virkelig mange børn og unge og voksne i den her kommune, der elsker at lave teater og elsker scenekunsten. Det synes jeg jo er vidunderligt. Det er vidunderligt, og sådan har det altid været. Christina, kan du fortælle en lille smule om dig selv? Hvor kommer du fra? Jamen, jeg er københavner. Eller jeg er født og opvokset på Frederiksberg og i Brønshøj. Så gik jeg på Gladsaxe Teater med min mor og far, da jeg var tidlig teenager og blev dybt forelsket i Flemming Enevold, da han lavede Cyrano de Bergerac, og så den hver eneste sæson og vidste bare, at jeg skulle op og stå på den scene. Helst sammen med ham. Ja. Ja, sådan var det jo, ikke? Lykkedes det? Jamen, en lille bitte smule, fordi jeg var med i Cabaret, som en af KitKat-pigerne, dengang af Paprika Sten, spillede den på Gladsaxe Teater. Ja. Og der var han jo faktisk instruktør. Så du var i nærheden? Så jeg fik næsten rørt ved hans hånd. ja, sådan har vi jo alle sammen nogle ting, vi gerne vil. Og så kom du på uddannelse på Odense Teater? Ja, det gjorde jeg i 2005 til 2009 under Jens August Wille, og havde 4 vildt fantastisk hårde, vilde år. Ja, det er jo hårdt at gå på sådan en skole, ikke? Jo. Ja. Jo, og det fede var, at ved at komme fra København og så komme ind i Odense, det bestemmer man jo ikke selv. Man siger jo bare hurra, hvis man overhovedet kommer igennem nåleøjet. Det var, at jeg bare fordybede mig fuldstændig. Vi startede kl. 8 om morgenen med morgentræning, og så tog vi på teateret og spiste aftensmad, når vi var færdige der ved en 17-tiden med skole. Og så gik vi i teateret om aftenen. Ja, altså jeg spiste teater til morgenmad og frokost og aftensmad og var der konstant. Så efter 4 år var jeg også færdig. Og hvad gjorde du så? Så blev jeg ansat på Teater Momentum, som ligger i Odense, som er sådan en lille storbyteater, som hver eneste år skifter alt ud, undtagen administrationen. Så der kommer ny kunstnerisk leder og skuespillerhold, og der lavede jeg 3 forestillinger. Og efter det, så flyttede jeg tilbage til København. Mm. Og så fik jeg job, så jeg bare freelancede den. Og det går fint? Ja. Det er jo dejligt. Ja, det er vidunderligt. Ja. Hvordan er du så kommet i forbindelse med Masken? Ja, det startede faktisk nede hos Frank Rubæk, nede på Nørregade Teater. Ja. Hvor jeg lavede Arsenik og gamle kniplinger tilbage i 2015. Og der mødte jeg min kæreste Chirac, Carrie Bistrup, som også er skuespiller. Som også var med i forestillingen. Ja. Meget klassisk og kliché. Og så blev vi forelsket. Ja. Og så var vi ret vilde for at finde et sommerhus på Møn. Og det var for dyrt. Og vi kunne ikke finde noget, som vi ligesom sådan havde råd til. 2 freelance skuespillere der gerne både ville have fantastisk beliggenhed og et hus, man selv kunne lave lidt på. Så kom jeg tilbage til Frank Rubæk og lavede Jernbanebørnene i 17, og så er jeg sammen med nogle skønne herrer, både fra Lolland og Falster, som siger, hvorfor kigger I ikke over omkring Hæsnes og Stubbekøbing? Og så gik der en måned, og så vi købte et hus. Ej, hvor fantastisk. Er det ikke sjovt? Ja. Og da jeg lavede, så bliver jeg gravid efter en måned, og vi får Maggie efter 9 måneder. Mm. Og så i løbet af min barsel, så laver jeg Blinkende Lygter ned hos Frank. Ja. Og så kommer Hanna ned fra Teatret Masken og ser forestillingen og siger, åh, det var skønt.
og ej, skal du ikke lidt op hos mig også? Og, har I hus i Stubekøbing? Og så har jeg bare lavet workshops hos Hanna, og Dramaskolen, og Tro, Håb og Gorgonzola, ja, som jo lige har været der. Ja. Så jeg er sådan blevet dejligt infiltreret, både Lolland og Falster og sådan noget. Det er meget heldigt. Det er jo fantastisk. Ja. Og hvordan er du så blevet hentet til revyskolen? Jamen, det blev jeg jo, fordi at efter elevernes første år, så blev Flemming Krøll syg, ja, og stoppede jo ret pludseligt. Ja. Projektet havde jo, det er jo et pilotprojekt på, ja, 2 år, ja, og der manglede en ved roret. Og så blev jeg headhunted. Så blev jeg simpelthen ringet op, ja, og spurgt, om jeg ville komme til samtale på det. Ja. Fordi det var sådan rimelig her og nu, at man skulle finde ud af, om det skulle blive ved, eller om der ikke var kapaciteter, ja, og kompetencer til, ja, ligesom at føre det videre. Ja. Så er jeg sindssygt god med lister. Jeg kan være et rodehoved på alle mulige måder indeni og sådan noget, men jeg er sindssygt dygtig til at holde styr på ting. Det er en god ting som, ja, administrator. Jamen det er faktisk en fordel. og jeg har et kæmpe netværk. Og så synes jeg, det lød som en rigtig sjov opgave. Og så da jeg mødte de der 6 unge mennesker, så blev jeg faktisk ret vild med dem allerede efter mit første møde. Ja. Og ret ambitiøs også på deres vegne, kunne jeg godt mærke. Det lyder godt. Ja. Nu har det jo så været en helt anden form for undervisning i år. Der har været mange forskellige, kan jeg forstå. Det er rigtigt. Vi var på besøg hos dem her en aften, hvor de sad og var ved at skrive deres egne tekster. Ja. Og de kunne ikke rigtig huske, hvor mange det var. De kunne heller ikke rigtig helt huske navnene, men de havde haft mange. Det er rigtigt. Er der noget med din kæreste, har været underviser også? Jeg fik Gerard har undervist i rigtig mange år. Og er over på Odense Teaterskole, hvor han laver Meisner. Og jeg synes, at det var så vigtigt, at eleverne ligesom startede med sådan en helt grundteknik, hvordan man står på scenen sammen, hvordan man har kontakt, hvordan man lytter, hvordan man agerer, sådan, så det ikke bliver så overfladisk, som det kræver bare det der dybe arbejde. Ja, så Gerard startede med dem i 8 uger, og har hele tiden været sådan en tilbagevendende kraft, der kom og arbejdede med dem. Så har de Mikkel Renberg på som instruktør. Jeg sagde fra start af, jeg ved ikke sindssygt meget om revy, egentlig. Jeg kender genren, jeg har meget respekt for genren. Jeg synes, det er svært at lave revy. Det er det også. Der er kontant afregning. Ja. 3 minutter, næste nummer. Det kører bare, ikke? Ja, ja. Altså, der er en matematik, der skal gå op med sange og med monologer og sketches. Hvis der ikke bliver grinet, så fungerer det ikke. Nej. Det er en vild genre, synes jeg. Eller også skal det ramme folk, ikke? Præcis. Ja. Eftertænksomheden eller, ja, eller grinet, ikke? Ja, det er rigtigt. Og så sagde jeg med det samme, det bliver ikke mig, der skal føre dem op. Så fik jeg fat i Mikkel Renberg, som er instruktør ude på Amager-revyen, blandt andet. Så han er skuespiller, ja, og han er en brilliant hjerne til, ja, det her revy. Ja. Har lavet alle mulige forskellige revyer. Og han sagde ja. Så han har fulgt dem hele året. Dejligt. Og kommet ned og arbejdet og inspireret, og det så dem, han fører dem så op til deres visning her i maj. Ja. Så har de haft Nana Fagerberg på besøg, som er, hun er jo gammel Remy sangcoach, var med i X-Factor og har været nede og arbejde med dem med deres stemmer. Så har de haft Mille Berg på, som også er skuespiller og arbejder med karakterarbejde. Ja. Jamen det er jo, det er jeg også, kan sgu heller ikke huske alle dem, nej, der har været igennem. Nej, det gør jo heller ikke noget, men det er jo en bred vifte. Ja, som, ja, de måske havde haft godt af her allerede det første år. Helt sikkert. Men helt det er sikkert. Så fint nok, de får det nu. Og de havde nogle skønne kræfter forbi sidste år. Ja. De havde for eksempel, ja, Donald Andersen, og, ja, de havde Mikk Øgedal. Det var bare kun små drøb. Ja. Så deres, da de mødte mig første gang, sagde de, at vi ønsker os længere forløb. Ja. Sådan, så vi kommer mere i, ja, ja, dybden med tingene. De har selvfølgelig også lært noget af det andet. Selvfølgelig har de det. Ja. Man lærer jo. Ja, ja, sådan er det jo. Hele tiden. Ja, ja. Jeg ved ikke, skal vi se et lille klip fra revyen sidste år? Ja, det skal. Der var jo et nummer, hvor den høje Noah der, han havde, hvor han dansede i røde bukser. Der overgav jeg mig i hvert fald fuldstændig. Det kan jeg godt forstå. Det tager vi lige et lille kig på. Tro det, hvem der vil, men jeg er faktisk single. Og har været på dating mange gange forgæves. Men denne gang tror jeg nu nok, den er i vinkel. For jeg har i den grad fået, hvad der kræves. Jeg kan alt fra bage kage til at høvle dine gulve af. Og nu har jeg fulgt mit terapeutinstruks, så
Han sagde, han synes, det var på tide. Jeg fik lidt mere selvtillid. Det får man, hvis man køber et par røde bukser. Christina, hvor bor du så nu? Lige nu bor vi i København. Ja. På Nørrebro. På Nørrebro? Ja. Ja. Og så er der noget med, at du flytter herned? Ja. Fra 1. maj flytter vi simpelthen alle tre herned. Maggie og Gerard og jeg. Og Maggie har fået plads i en børnehave. Hun skal starte i Kaninbjerget, ja. Som hun besøgte og kom hjem og fortalte mig, at der var ikke nogen kaniner. Det var hun meget overrasket over, og det lå heller ikke på et bjerg. Det synes jeg var så sjovt. Jeg elsker de der navne, man giver de der børnehaver, som giver dem de der billeder. Ikke? Ja. Og så sådan, nå, ja. Men der var en kæmpe legeplads. Ja. Og de var så søde dernede. Ja. Så vi glæder os rigtig meget. Det kan jeg godt forstå. Og det er jo dejligt. Nu får vi endnu en tilflytter, der er glad for kultur, glad for teater, glad for at vil gøre en indsats. Det er jo helt fantastisk. Der har altid været talt ned om Lolland og Falster, ikke? Og det er ved at vinde. Ja, det er det. Hele vejen rundt. Det er det. Jeg er selv tilflytter, men det er så over 50 år siden, så jeg kan godt mærke forandringen. Ja. Så det er dejligt. Nu har I forestilling den, hvad? 12., 13. og 14. maj. Og det foregår på? Kulturforsyningen. Vi er oppe i Sprøjtehusteaterets skønne sal på første sal. Og det kan man købe billetter til? Igennem billetten. Gennem billetten? Og, ja, og igennem de her fine flyer, som du også har fået. Ja, færdig, ja. Ja, de ligger alle steder. Ja, så det er godt. Dem tager man bare. Ja, det er det. Og så har jeg lært, for jeg er ikke så sindssygt teknisk, at så kan man lave sådan en lille billede af sådan en QR-kode, og så kommer man blup. Vi så dem jo også, da musikskolen havde årskoncert. Ja. Der kom de med et lille potpourri. Ja. Hvem har, er det Mikkel Renberg, der har instrueret med det? Det er det faktisk ikke. Mikkel har næsten ikke haft fingrene i det der. Han har sammen med gruppen fundet ud af, hvad potpourriet, hvad det skulle være en hyldest til. Så har jeg Jette Sofie Sivertsen, som man for eksempel kender fra De Damer. Jeg ved, de har været hernede og optrædet for ikke så lang tid siden. Hun er eminent til det her med musik og sætte sammen. Så de vil gerne lave en hyldest til revysangen gennem årtier. De synes, det var så sjovt, der var så mange forskellige sange, som faktisk kommer fra revyens verden, som vi ikke ved kommer fra revyen. Altså, jeg vil sige, det vidste jeg godt. Ja, men det er det. Jeg kendte dem alle sammen. Ja, men det er det. Og jeg var sådan, sejler op ad åen. Ja. Det er en revysang. Ja. Åh, det vidste jeg overhovedet ikke. Nej, men så har Jørgen Bunde har sat musik til. Ja. Han er vores kapelmester. Ja. Igen i år, han er simpelthen så dygtig. Ja. Og så har jeg haft Peter Friis nede, som er en rigtig dygtig koreograf. Han har sat hele dansen, alle bevægelserne med dem. Og Nanna Fagerberg har været nede og synge det med dem. Ja. Fordi det var ligesom lidt også et svendestykke at have noget, som var nyskrevet og deres. Der er ingen nogensinde, der har lavet det her nummer. Det er fuldstændig deres. Så det skulle bare forfines så meget, vi overhovedet kunne. De havde nogle fantastiske paljetkjoler på. Hvem har lavet dem? Ja, men ved du hvad? Det er, jeg kører totalt genbrug og lån. Altså, det er scenekunsten simpelthen. Det er en af de ting, vi skal blive så dygtige til. Så jeg kan fortælle dig, at de to, nu skal jeg tænke mig om, de to blå kjoler er nede for revyen, og de to lilla kjoler er oppe for Sprøjtehusteateret. Bum. Det er jo fantastisk. Ja. Ja. Fordi vi har så mange vidunderlige kulturinstitutioner her i byen, så hvorfor dalen går ud og bruge 1000 kroner på at købe 4 kjoler. Og habitterne, smukke, de er også op for revyen. Ja. Vi låner, altså det er jo vidunderligt. Ja. Ikke? Man kan simpelthen skrive rundt, og så skriver de, du kommer bare, kan du komme på onsdag? Altså det har man altid været gode til, synes jeg, her i landsdelen. Også med Nørregade Teater har vi også hjulpet en anden Nakskov Teater i sin, eller Nakskov Amatørscene i sin tid. Ikke? Ja. Ja, men det er jo helt fantastisk. Vi skal lige se, hvor de danser. Ja. Ja. Cigaral og whisky og nøgne piger. Det er hostet saft, det er livselixier. I soldaten fri. Nu hedder den i medgang og modgang. Nej, i medgang og modvind. Ja. Har der været modvind? Ja, det har der. Ja. Ej, det tror jeg ikke er nogen hemmelighed. Nej. Men det er overstået. Sådan er det jo med livet. Sådan er det jo. Vi får alle sammen modgang og modvind i noget af det, vi laver. Det lykkes ikke lige godt hver gang. Nej, og så cykler man op ad den der bakke der, og man kæmper i den der modvind, og når man så kommer op,
så er der nogle ting, der bliver lettere, og så flyver man ned, ja. Selvom man vinder imod ja. Ind. Så det... Vi fik dem jo til at fortælle, hvad de hver især skrev på. Ja. Og vi blev faktisk ret positivt overrasket, hvilke nogle emner de havde valgt. Ja. Så det tegner rigtig godt. Ja. Jeg vil lige vende tilbage til den der kavalkade. Laura, hun sagde, ja, jeg kendte ikke et eneste af numrene. Nej. Og det tror jeg faktisk ikke, der var nogen af dem, der gjorde. Nej. Og så alligevel kunne tage dem til sig og udføre dem. Ja. Men hendes mor kendte dem, og jeg kendte dem, og sådan er det jo med den overgang der, ikke? Ja. Så det, ja. Ja. Og jeg synes også, Josefine Nøring, som vi mødte i går, som er hende, der underviser i tekst, ja. Hun har jo lige lavet den mest vidunderlige fortolkning af Gita Nørby i dansegarderoben. Altså Josefine er vidunderlig, og hun skriver, og der er jo ikke så mange kvinder, der skriver Nej. Til revy. Nej. Og det er jo også noget, jeg godt kunne tænke mig at gøre op med. Hvorfor skulle vi ikke kunne skrive en sjov tekst til revy? Altså det er jo noget fis. Det lyder Selvfølgelig godt. Kan vi det. Så jeg er ligesom hen nede til ligesom at hjælpe dem med ja. At kigge på teksterne, ikke? Det er jo dejligt, at der kommer sådan et nyt ungt, du er jo forholdsvis ung endnu, ah. ungt menneske, og har nogle nye tanker og nye idéer. Og, altså, det skal jo gå videre. Vi kan jo ikke blive ved at rode rundt i det gamle, vi har gjort altid. Ja, ligesom Mikki Pless har fornyet yeah. revyen, så har du i høj grad fornyet, eller som man siger, videreudviklet revyskolen. Så og, de, og sådan så der bliver ved med, det bliver ved med at leve, ikke? For man tænker også sådan, jamen, er der revy om 20 år? Forhåbentlig. Vi skal blive ved med at kigge på vores samfund og kunne være kritiske og lave fis med det. Og, altså, og det er jo også, det er jo også derfor, at vi i år ikke har sagt, det er din tekst, og det er din, og det er din, og det er din. Overhovedet ikke. Vi har sagt, I skal på banen. Så har de lavet en mappe, hvor de har samlet 100 tekster. Og så har de hele tiden siddet og pillet ud, puttet med, pillet væk, begyndt at skrive selv, fordi det er deres revy. Så hvis det bliver noget hø, så er det deres egen skyld. De har selv valgt det. I har vel, og, har vel lidt fat i det. Ja, selvfølgelig. Du ja. Ved, hvad jeg mener. Men hvis de ligesom, altså hvis de ikke er tilfredse med teksterne, så er det deres eget problem, for de har selv fået lov til at vælge. Ja. Fordi, men der er jo også nogle færdige tekster. Som, okay. Ja, ja. Okay, men dem, okay. de selv har skrevet, det er helt på eget ansvar. Sammen med Josefine ja. Og sammen med Mikkel. Ikke? Ja, ja. Fordi der hele tiden skal være den der snor i, ja. At det er en skole. Ja, yes. Og det er jo heller ikke en, altså det er jo ikke en professionel, på den måde er de jo elever, der skal ind og vise ja. Til sidst, hvad de har lært i løbet af 2 år. Ikke? Det er jo klart. Tror man, at revyskolen fortsætter, eller vil man prøve at ændre det som mere til en scenekunst, hvor måske en revydel er en niche og drama, eller er en anden niche, eller hvad det nu kan være. Har du nogen fornemmelse af, om det fortsætter? Eller er det er måske ikke besluttet endnu? Jeg har ikke hørt noget endnu. Nej. Jeg har ikke hørt noget endnu. Nej, nej. Men altså, nu skal de så også være færdige. Det er jo det. Og hvad så, når de er færdige? Hvad er deres forestilling? Er det en slags eksamen, eller... Det er i hvert fald sådan en eksamen for dem selv med at stå der og have det sjovt. Det er ligesom målet er, at de skal stå inde på den scene og vide, hvad de laver. Altså sådan rent teknisk. Og nu også at nyde at stå foran publikum. Jamen, jeg tænker på, jeg spurgte en af dem i går eller forleden dag der, om de mente, de kunne bruge det til noget, om de kunne komme videre. Om de fik et eksamensbevis, eller et diplom, eller et eller andet, der ligesom kunne bevise, at nu har vi gået på revyskole i 2 år, som kunne give måske lidt nemmere adgang til at komme videre i den verden. Får de sådan et eller andet bevis? Jeg tror, altså det tænker jeg, at det, vi finder på noget, der ligesom giver dem et bevis for, at de har gennemført de her 2 år. Prøv at tænke på, altså de går i skole om dagen, eller de arbejder, og så er de mødt op 2 gange om ugen. Altså 8 timer om ugen, ja. Plus at de har jo alt deres hjemmearbejde ja, også, ikke? Jo. Altså, det og er de har jo selv betalt lidt for at gå på skolen og også. Og de har også selv betalt lidt, ja. Ikke? Så det er da en bedrift, synes jeg. Ja, det er jeg, det faktisk, og 2 år ikke at bruge ja, det synes jeg. Det skal man have, det skal ej, det, man have det, noget det må for. Du sige til ledelsen, at de skal have et diplom. Ja. Det må vi lige lave. Det må vi lige lave. Jamen, hvad så... Nu er du i masken. Hvad skal du så lave fremover, havde jeg sagt? Du har du dramahold, men kan du leve udelukkende af det, eller spiller du selv teater? Altså jeg, lige nu at hele, alt det her april og maj er fuldstændig med revyskole og dramahold og flytte herned, og så ved jeg faktisk ikke rigtigt, hvad der skal ske efter sommerferien. Men
Men sådan er det jo at være skuespiller. Nu har jeg alligevel været uddannet i 11 år, så det er mere. Jeg har lidt med tal. Men mange år, og man finder ud af, at det går altid. Jamen, det er jo en dejlig indstilling at have. Så det... Altså, der er jo nogle af os tryghedsnarkomaner. Vi vil jo gerne vide, at lønnen går ind hver den første. Ja, det har jeg aldrig vidst. Det har du aldrig vidst. Aldrig. Jeg tror, man skal have en speciel psyke for at kunne leve sådan en tilværelse. Og jeg har jo heller ikke nogen dyre vaner eller sådan noget. Jeg kan leve på en sten, hvis det skulle være. Ikke? Ja, men det tror jeg, mange skuespillere og kunstnere kan. Fordi det går jo op og ned. Ja, det gør det. Det har man jo også læst om de meget berømte. Der har været perioder, hvor man ikke vidste, om lønnen kom ind til den første. Ikke? Ja. Ja. Og så er det jo også det vilde ved at tage skridtet, ikke? Og flytte væk fra København, hvor der foregår mange ting, ikke? Og sige, nu er vi her. Nu er vi grounded her. Lad os se, hvad vi kan udvikle, og hvad vi kan gøre her. For vi vil også sindssygt gerne være med i vores lokalsamfund. Og, ja, det er bare sjovt at være aktiv der, hvor man bor, ikke? Jamen, det er det da. Og det er da vidunderligt, at der kommer, som jeg sagde før, nogle nytænkende og nogle yngre mennesker herned, som har lyst til det. For det er jo København, det foregår, men det må også være svært at få noget at lave i København. Ja, det er det også. Ja. Helt sikkert. Ja, jeg tror, at chancerne måske er lidt større her. Vi har jo trods alt nogle steder, hvor man kan komme til at spille teater. Der er både Nørregade, der er Masken, og der er Revyen, ikke? Og ja, der er jo også altså, Teaterforeningen, og det kan være, der er nogen, der får øje på, at der er nogen der, vi godt kan bruge. Ja, men jeg tror, vi skal slutte af med at se en lille smule fra sidste år, og så håber vi på, at der bliver fuldstændig udsolgt til forestillingen der. Det fortjener det. Det fortjener det, og det fortjener du, og det fortjener jeres lærere. Så held og lykke fremover. Tak, Lise. Og tak, fordi jeg måtte komme. Det kan du tro. Sukkerbrugere her på øerne, hvor vi bor. Vi er jo faktisk meget lige her i vores sukkerrige. Lolland har det rige muld, fast der laver det til guld. Vi er jo også gode venner, selvom krigen aldrig ender. Her er plads til alle. Vi rykker gerne ballet. Måske må jeg skulle igennem mig ved desken, så måske mig kan se hende, måske mig kan fangskyldes. Nu mig fangskyldes! Nej! Nej! Nu må jeg have fangskyldes! Hvad fanden foregår her? I formiddags, der var du i lag med min kone, og nu med frøken Rosa. Det bliver sgu da værre at være med dig. Hvis jeg ikke får min morgenbitter, så er min dag fuldstændig ødelagt. Nej, han holder ferie. Jeg tror sgu også, jeg vil holde ferie. Jeg bad om 2 morgenbitter. Jeg kan jo ikke både være her og der, vel? Jeg ville lige høre, om der var kommet noget pressen. Hvor skal jeg vide det fra? Der er der godt nok gang i barn i dag. Kunne jeg lige høre, at jeg kom først? Og bag øl. Godmorgen, søde Alfred. Du må også komme ned og hjælpe til nede i barn. Det er herrsket totalt kaos. Nu kan det snart være nok. Har jeg ikke flere gange sagt, at telefonen ikke skal sætte op til mig, når jeg sover? Jeg kan ikke tage det. Jeg får et nervesammenbrud. Mig har sovet med spøgelse hele natten. Sig! Mamma mia! Honey! Hæftig huske fremmedarbejder, jeg kvæler dig! Kom så, Carl Børge, så tror jeg, vi går ind og lægger os, og så ser vi at få fat i en læge. Jeg skal da ikke have fat i nogen læge. Jeg skal bare ind og hvile mig. Se. Og mamma mia, den søde fru. Og så her. Hvad har de? Vi har vinebrød, lakkak,
og... Nej, jeg mener en drink til kaffen. Se, ja, så det måske skulle være cognac eller likør. Ej, men så skal det være en cognac. Ja, fordi nu er jeg råd. Jeg har nemlig solgt alle mine smykker, og så skal jeg have en diamantring. En cognac, så gerne. Det lyder spændende. Jeg har altid ønsket mig en diamantring. Har man lov at spørge, hvor meget de har givet for deres? Ja, det må de gerne. Men jeg har jo ikke fået dem endnu. Det er noget, her fugl ordner for mig. Ja, han fik resten af mine smykker i går, for som han sagde, det skulle jo gerne blive en pæn ring. Så jeg bytter altså. Kom jeg til flatmos, Prigo. Nu må jeg komme med mere kaffe. Jeg tror også, jeg gerne vil prøve en cognac. Så gerne. Handler fuglen i øvrigt med diamantringen? Jeg mente, det var lædervarer, han rejste i. Ja, jeg ved ikke, hvad her fugl egentlig rejser i. Men efter hvad han har fortalt, så handler han med meget forskelligt. Og det der med diamantringen, det var noget, en af hans kollegaer kunne skaffe. Ja, jeg glæder mig. Jeg har altid ønsket mig en diamantring. Det lyder godt nok spændende. Ved du så noget om, hvor stor diamanten bliver? Men Peter, ja, det hedder herr Fugl. Ja, fordi vi er nemlig blevet en dus. Han mener, at det kan blive en rigtig stor og flot ring. Cognac til fru Koppe, Prigo. Alfredo, ved de, hvad herr Fugl han rejser i? Nu må jeg lige se. Jo, nu må jeg huske. En hede sorte bukser og lys jakke på, da han rejste. Sig. Rejste? Sig. Han rejste lys jakke. Sig. Jamen, hvor han rejste hen? Michael. Han sidde så mange gange, tak, og han har boet aldrig så godt før, siger herr Fugl. Sig. Jamen, det kan han da ikke. Alle mine smykker. Sagde han ikke, hvor han rejste hen? Gav han slet ikke nogen besked? Jo. Han siger så mange tak, og vi ser ham aldrig igen. Han rejste til et langt, langt, langt bort. Nej! Alle mine smykker! Hvad skal jeg nu gøre? Hvis det var mig, så ville jeg straks ringe til politiet. Hvor meget var deres smykker ved aftenfladen? Jeg er ruineret. Sidste gang, de blev vurderet, der sagde guldsmeden, at de var en 300-400.000 værd. Tror jeg nok. Alfredo, du må ringe til politiet. Mig ikke ringe til politiet. Mig ikke lige politiet. Politiet siger mig ikke bo i Danmark. Jeg kan slet ikke forstå det. Han var så sød og nobel, den her fugl. Nå ja, nobel, det var han jo nok ikke. Jeg troede, jeg kunne stole på ham. Ja. Sagde han slet ikke nogen besked? Nu må jeg se. Han havde så travlt. Han kunne ikke ens spise morgenmad, så han bed mig om at hilse. Nu må jeg huske, og excuse mig, meget glemsom. Herre Flatmos, brev til dig, mig ikke har læst. Politi siger mig tilbage, hvor jeg kom fra. Så lad mig.
Har du nummeret til politiet, Alfredo? Mig ikke har nummeret til politiet. Mig ikke lige politiet. Jamen, så skaff mig dog for pokker en telefonbog. Ja, nu, Alfredo. Si. Alfredo. Politiet, kom. Mig straks på. Ja, goddag. Det er Lira Koppel. Jeg ringer fra Hotel Sleepwell. Har en dame, der er blevet frarøvet alle sine smykker. Ja. Jo. Ja, jeg har nok godt set, der sad en mystisk person, men jeg vidste ikke, vedkommende var fra politiet. Ja, han hedder Peter Fugl. Nå. Ja, der kan man bare se. Jakob Stær. Jeg skal nok berolige hende. Ja, farvel. Hvad så, fru Gården? Hvad sagde de? Så, fru Flademose, de kan tage det ganske roligt. Her er deres konjak. Okay. Politiet forfølger ham, da de mener, der står en større bande bag det hele. De ved, den mystiske person, vi altid snakker om, der læste avis, det var en politimand. Jamen, hvorfor fanger de han så ikke? Så jeg kan få mine smykker. Det gør de også, fru Flademose, men de vil også godt have fat i bagmændene. Her, drik nu deres konjak, og så må de også hellere gå op på deres værelse og hvile ud. Jeg skal også på arbejde. Jeg skal være i lufthavnen om en time. For i øvrigt så sagde de, at han hedder slet ikke Peter Fugl, men Jakob Stær. Nej! Jeg kan ikke hjælpe mig op på mit værelse. Jo, det kan jeg, men så skal vi også gå nu. Ja. Godeste. Hvor er alle mennesker henne? Det er da utroligt. Er der slet ikke nogen, der passer deres arbejde? Ja, så må vi jo selv tage nøglen. Men mor, det kan vi da ikke. Det kan vi. Nå, ikke politi. Kun fruscinerte med en skrabsak og datter. Så må I være her. God aften, god aften. Aften, god aften. Ja, ja. Ja, det er sådan, ja, hvad skal man sige? Ja, altså, det er jo ikke dette tarvelige sted, der er skyld i, at vi har haft en nogenlunde aften. Nej, tænk dem, ved I hvad? Her går vi en stille og rolig tur ned ad strandpromenaden for at spise en dejlig middag. Ja, og hvad møder os? Alt er optaget af primitive og larmende turister. Jamen, mor, vi kunne tage dig hen lidt senere. Oh. Jeg kan se, at de damer trænger lidt til en opstrammer. Mig lille vidunderlige driks sætter fuldt i humør. Nå, det lyder da spændende. Ja, jo, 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 jo. Men der må bare ikke være spiritus i. Nej. Nej. Ikke spiritus, kun løsbuld af alkohol. Jeg skal med et anstændigt hus. Ja, damerne skulle selv finde hjem på deres værelse. Tillade de damer, at jeg gør dem selskab. Skål! Ja, skål. Og god sommer. Åh, ja, tak. Det må jeg nok sige. Hvad siger du, mor? Smager det ikke underligt? Men det er jo ikke fordi, at jeg har lyst. Men jeg trænger. Jo, så skulle det da lige være på grund af mit svækkede blodomløb. Ja. Hvad er det så, du har blandet sammen? Må jeg ikke sige min hemmelighed. Men mig lige også nydrik. Meget stærkt og helt gennemsigtigt. Mig kald fru Jensen går igen. Jeg kan altså ikke lide spøgelser. Ikke spøgelser. Mig frem, fru Jensen. Så var roser. Mere bælder roser. Nå, ja, vi skal vel også have en lille bid mad. Ja, tak. Sig mig engang, hvad kan hotellet byde på? Ah, desværre mig ikke byde på noget. Køkkenet er lukket, men grillbar, anden side af gade. Grillbar? Det lyder da ved Gud ikke særlig fristende.
Men vi er vel nødt til at have en lille bid mad. Ja. Ja. Ja, tak. Det kunne være dejligt. Jeg er også meget sulten. Kom, mor. Ja, jeg skal jo lige drikke ud. Kom nu. Ja, ja. Men så husk, at Slival Hotellet lukker om 10 minutter, så de skal ned her. Jeg skal det nok. Du må endelig ikke lukke, inden vi kommer tilbage. Det leger mig lover. Men kun hvis I tager noget med til mig. Ja, det er en aftale, ja. Det gør vi. Vi tager maden med tilbage til Hotel Sleepwell. Ja, så er vi da også fri for at spise på den der primitive grillbar. Ja, jeg kommer. Hold du benene. Så må jeg vente. Nu er den gang. Er der slet ikke nogen? Altså, hvis jeg skal stå hele aften og vente på en whisky, så kan jeg lige så godt gå i seng. Men det vil jeg ikke. Alfredo! Alfredo! Men han er på spøgelsesjagt. Nå, kun overrasken. Man var bange for, at det var politiet. Nu må jeg være her. Det var dejligt. Jeg er så tør i halsen, at jeg kunne pæmme død høne. Giv mig en whisky. Så gerne. Hvor fanden er nu min cigaret? Sidder bag øret, Soberst. Hvad sidder bag øret? Cigaretter. Her så whisky, værsgo. Ja, det er vist blevet brugt. Virose. Har du ild? Se. Tak. Må du slet ikke få en whisky? Du må måske ikke drikke arbejdstiden. Nej, drik når mig på arbejde. Kun skål med gas. Så tag en whisky og skål med mig. Ja. Det er så kedeligt at drikke alene. Hvordan går det med spøgelser? Kan du blive ved at fange den? Åh, godt, meget godt. Rosa faktisk meget lækker steg. Hun kom igen i aften. Ja, hold nu op med det, Pia. Altså, Alfredo, spøgelser findes jo ikke. Men Rosa findes. Hun er stewardess på fly. Og de lander her i aften. Og hun skal være her i nat. Okay, ja. Det var noget helt andet. Så skål. Og så ned med resten. Skål. Og nu skal jeg så. Jeg skal nemlig tidligt op i morgen. Okay. Jeg skal på manøvre en hel uge. Og man skal helst være frisk. Hvis nu der skulle komme sådan en lille læbe og larve. Men husk, jeg vil ikke forstyrres. God aften. Så har jeg vendt på min kære Rosa. Man er to sure, sugar on me. Åh, solen. Ah! Åh, kære Rosa, du lækker steg. Dorn, du der skråler igen. Nej, skråler ikke. Nej, syng kun om min kære Rosa. Du er fandme også en heldig kartoffel, er du. Går alt ellers planmæssigt? Alt er i orden. Alle undtagen er i fred, du kan bruge i seng. Dit. Godnat. Godnat. Nu Madsen går op til Louise. Louise er ikke der. Madsen bliver sur. Madsen kommer ned. Madsen tager sig en whisky. Madsen tager sig en whisky mere. Han tager i byen. Og jeg synes, at jeg skulle skrive en sang om min kære Rosa. Åh, kære Rosa. Ej, tydeligt er pænt, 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 pænt. Men, hvad må jeg skrive ellers? Det er ikke så nemt, som jeg troede. Hvor fanden er Louise? Louise fri i dag. Det er Madsen godt vide. Ja, giv mig en whisky. Hvad er til syns, Madsen skulle hjem til Maja? Hun sådan en sød fru.
Hold din kæft. Giv mig en mere. Godnat. Godnat. Hvad må jeg sige, når din søde fru ringer? Du skal overhovedet ikke sige noget. Jeg må ikke sige noget, når Madsen beslutter. Nå. Det er ikke nemt at skrive en sang, når man hele tiden forstyrres. Ah, bare bene. Nu er snart lukketid. I morgen har jeg fri. Og i aften kom Rosa. Hvor har jeg godt i lille Danmarker. Så er vi tilbage med natmad. Oh. Røde pølser. Ja, det var ingen tid tilbage, for det lå der også nu. Røde pølser. Det er ikke kun første, men særlig også sidste gang, jeg har budt mit lidt luksuslæge. Det. Ja, jeg elsker røde pølser. Ja. Nu må jeg komme med lidt at drikke. Ja. Men hvad vil I drikke? Che claro! Ah. Vino tinto! Italiensk rødvin til dansk rødpøls! Hotel Betea! Ja, I ved godt, tæbs kommer Betea! Så det tror du, Alfredo! Oh. Undskyld, den fru! Var ikke set dig? Kan jeg ikke få et glas, for ved du hvad, så lader min bare hotel at betale. Men så vil jeg altså også fest med dig. Tror du mig glad? Ja. Godt humør? Ja. Altså ved du hvad, Alfredo? Ej, skål lige i gang. Skål. Skål. Skål det der. Ja, skål. Altså ved du hvad, Alfredo? Nu har jeg simpelthen siddet alene hjemme hele aften og ventet på Karl Børge. Så sagde jeg også til mig selv. Maja sagde, nu drikker du da skide fuld, og så gik jeg i byen. Skål! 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 Så kom du, drik! Maja skal ikke op igen! Sig mig, Alfredo, hvad laver Karl Børge? Må jeg ikke sige til dig, som mig vidste blid i dine ører. Ja. Han der boede i byen. Ja, jeg tror, han var sammen med Louise. Det er også skide lige meget, fordi nu er jeg bare feste med jer. Skål da. Skål. Skål. Det er fandme en god fest, vi har her. Nej. Hvad har I dog der? Er det, sig mig, er der røde pølser? Ja, jeg er da også sulten. Det er ikke mere kød til bæ. Så må jeg smage din. Hvad fanden? Skål og pysser den spaghetti-kår, og så i andres påsyn. Og så er denne udsendelse slut. Du kan altid finde vores udsendelser på YouTube eller ved de kommende dages genudsendelser. Det er altid her på kanalen, hvor der også sendes tegnsprog for hørehæmmet, at du kan se TVM. Vi er tilbage igen på mandag kl. 22. Tak for nu og på gensyn.